Goddag, det er Kenneth her i aftenshowet, eller TV News, eller hvad nu det her. Men i aften er der gået en forbrydelse i Afghanistan, og der er blevet stjålet 1000 kroner. Videre til dig, Kelly. Ja, der har været sådan nogle forbrydelser her i Afghanistan, og divisionen er ved at gå ned nu, så jeg flyver lige hjem. Farvel. Farvel. Hallo. Ja, så slutter vi lige over til hvad nu det hedder. Jeg er en gris. Velkommen du over. Jeg er en bjørn. Hvor er det sjovt det her at være en bjørn. Jeg kan se den her nede, bjørn. Ej, hvor det var sjovt, hva'? Nej! Jeg kan se dig helt derovre. Eller dernede, eller hvor nu du er. Men jeg kan vel se 2 bjørn. Men ja, hvad skal jeg sige til dem? Jeg er væk fra de her 2 idioter. Og det var Kenneth her. Farvel for aftenshowet i dag, eller TV2 News, eller hvad fanden er det hedder. Ja, farvel.